Jeg hedder Hans-Jørgen Vejdik, og jeg er lejrchef her på Ore Strandcamping. Der har jeg været i 5 år. Jeg kommer fra Nordsjælland og har så måttet tage hele familien med ned til Sydsjælland her ved Vordingborg. Og det har vi absolut ikke fortrudt. Jeg har mange kasketter på i det daglige. Der er en butik, der skal passes, og der er nogle WC'er, der skal gøres rene. Og så er der alt det grønne arbejde ude på pladsen med at slå græs og klippe hæk. Gudskelov så er en familie, som også er rigtig dygtige til at hjælpe til. Marianne, min kone, og mine 2 knægte. Og så er der også en masse dejlige fastliggere, der også gerne giver en hånd med. Der er ikke 2 dage, der er ens her på campingpladsen. Det er nok det, der er den største charme ved det. Og nogle gange der sidder man indendørs, nogle gange passer man butikken, og nogle gange er man udendørs. Så er der altid noget positivt ved at være på campingpladsen. Hovedpunktet på hele sæsonen, det er uge 28. For uge 28 i Vordingborg, der er der festuge oppe i byen. Og der er hele campingpladsen fyldt til bristepunktet. Så det er den bedste uge på hele året. Men hver sæson har sin charme. Når det er koldt, når det er vinter med sne, når det er sommer og bane sol. Jeg tror, jeg har fundet min rigtige hylde her som lejrchef. Og det er jo ikke et arbejde. Det er simpelthen en livsstil, hvor både familien og det private og erhvervet sådan glider sammen i en stor pærevælling. Jeg har altid sagt til mig selv, at hvis man har et arbejde, og man ikke kan stå op om morgenen og sige, jeg er glad for at skulle på arbejde, så skal man videre. Og der er ikke en eneste dag, hvor jeg har sagt, det er surt at være lejrchef. Tværtimod.